Vi har været i Belgien. Der har vi mødt familien Robert, som laver strømaskiner. De har et mega stort sortiment. Der er alt fra traktor til alle læsetyper, vi kan sætte på. Det her, det er en P210 MD. Det specielle ved den, det er, at vi har 2 abriver og en masse knive. Den har stor kapacitet og klarer også meget vanskelig halm. Abriver, de bliver trukket med en kæde. For at stoppe abriveren, der har man en hydraulisk kobling. Her har vi en P210H. Det betyder, at der er 2 abriver i den. Abriveren bliver trukket med en oliemotor. Den er utrolig nem at køre med, fordi abriveren de kan bakke. Her har vi sådan en Hydropale 3 GT. Den er god til en gummigede fra 10 til 20 tons. Det specielle ved den, det er, at vi har sat 2 abriver i den. De bliver trukket med oliemotor, så de kan bakke. Det her, det er en Hydropale 2 GT. Den er fra 4,5 tons gummigede til 10 tons gummigede. Den har 1 abriver, og den kan bakke. Det her er Hydropale 1 GT. Den er god fra læsere fra 2,5 tons til 6 tons. Der er 1 abriver og kan bakke.